Hej med jer, og velkommen tilbage til Grim Fandango i det her lidt underlige scenarie. Det vi skal her, det er, vi skal udlægge en kran. Skal vi ikke? Det tror jeg, vi skal. Vi styrer lige på biltasterne. Jeg kan ikke huske, om stranden er her eller herover. Jeg tror, den er herover. Er den ikke? Så siger operator vi. Så røg den herned. Det er godt, det her. Vi er over på en strand nu. Så det vi skal gøre, det er, at vi skal have kæden af. Kort og godt, faktisk. Jeg er meget foran her, kan jeg godt mærke. Jeg skal udlægge dem her. Fordi jeg skal bruge dem, simpelthen. Jeg vil ikke afsløre til hvad endnu. Jeg er meget foran det her spil. Meget. Men jeg kan de her ting i hovedet. Det her, det tager timer normalt. Fordi man skal gå og snakke med folk og finde ud af ting. Men det vi gør, vi bruger det her. Den der maskine her, vi har fået. Husk at give videoen en like, hvis vi ser mere selvfølgelig. Så det kan være, at jeg bliver færdig med spillet faktisk nu. Der er stadig meget tilbage. Så udlægger vi den her. Så ryger kæden af. Og kranen går sådan ret meget i stykker i virkeligheden. Whoops. Lidt for meget i forhold til, hvad vi kan, vil jeg gerne sige. Det er ikke helt op. Vi kan stadig en del med den, nemlig. I can see why they don't give these chisels to the new guys. Men det er sådan, der kommer en masse weird scenarier snart også. Vi kommer også ud i noget sne. Virkelig flot. Jeg tror, det er mit favoritscenarie i spillet, ud over Rubakawa. Som bare har en eller anden, fordi det er sådan et sted, jeg i sin tid tilbragte mange, mange timer. Men der er sådan en snelandskab, der er mega flot. Men nu har vi kæden. Kæden er blevet ødelagt. Der er noget galt her. Så nu kører vi bare kæden ned i det her. Og så river vi den op igen. Kung! Så derfor... Nej, noget der er ikke. Der er forkert her. Og han løb, kunne man høre. Men det vil sige, nu har vi hævet de her op. Det skal vi bruge senere. Så nu er vi færdige herovre. Hvorfor løber han, når han er herinde? Nå, og så kører vi tilbage her. Og så kører vi kæden ned. Whoops! Nu ligger den meget her, kæden her. Det kan vi ikke rigtig bruge til så meget. Ud. Okay, den løb. Jeg kan ikke høre det ellers. Så nu skal vi ned. Og det vi skal, det er, at vi skal faktisk bruge den her kæde. Hop af. Manny. Hopper du selv af? Eller går du bare ned lige nu? Han hopper selv af. Godt. Så nu kan du se, at kæden lå heroppe. Så nu tager vi fat i den her. Og så skifter vi retning på båndet. Så burde kæden løbe ned. Så nu løber kæden ned her. Jeg tror, den klunter sammen, gør den ikke? Og så trækker vi den tilbage igen, gør vi ikke? Sådan her. Ja, nu bliver den sådan en knude. Og så kører vi det frem igen. Eller hvad? Ja, og så hopper den ned over der. Så kort og godt, det vi er, nu har vi bundet fast i ankeret. Her. Men jeg vil gerne lige vise jer, hvad vi er i gang med. Der hang et anker der nemlig. Jeg kan i princippet springe et helt segment over nu, men det vil jeg ikke. Jeg vil hellere vise jer det her. Ja, nu ryger jeg ud over kanten. Men det er okay, bare lad dig falde. Bare lad dig falde. Fordi der hænger et anker her. Hvad hænger der fast i ankeret? Og det er det, jeg gerne vil vise jer. Det er fedt der. Det her, det kan vi springe fuldstændig over. Så nu kravler vi ned ankeret, og så finder vi... det er pixeleret det her. Hvor sindssygt, mand. Nå. Det var... Kaptajnens gamle skib hænger her i ankeret. Og på det skib har vi Glottis. Han er her. Hej med dig, Glottis. Du er overlevet. Han er i gang med at reparere skibet, simpelthen. You're okay. Well, it hurt a little when I hit, but my head cracked open an aft panel here. I gotta tell you, carnal. Oh, Manny. Godt, så... Okay. Det vi skal gøre nu, simpelthen. Yes. Skibet fungerer stadig. I ask you, is there an end? Det er vi fra. Godt. Så, det vi skal, det er, at vi skal gøre det klart. Det vil sige, vi skal derop herfra, hvilket vi sådan set næsten lige har løst. Hvis I kan gætte det, vi har ligesom taget fat i kæden. Og så det, jeg gjorde med, hvor jeg strak de her store, de der store ruller, pikruller op. Det er sådan, at de kan komme igennem koralrev. Så jeg tror faktisk, vi er ved at være klar til at komme videre. Det er sådan allerede. Jesus, det er gået stærkt det her. Sådan vildt stærkt. Sådan virkelig, jeg er på en eller anden måde overrasket over, hvor godt jeg kan det her spil stadig. Og nu hiver vi den op. Kommer, jeg elsker den her mellemsekvens. Så nu har vi skibet oppe. I can't believe you got it to float. That was the easy part. Så skibet er klart nu. Gonna be busting through that big coral reef out there. Bust through a big coral reef, eh? It just so happens I got some hardware up the beach you might be interested in.
Pum, det har vi allerede løst. Just fine. Just give me a second to do some figuring. Okay, så hvad nu? Er vi klar? Jeg husker, vi bare snakker om. Gladys is busy with it right now. Hvad fanden skal vi nu? You bet your big orange butt that'll do. Er der et eller andet herinde? Det kan jeg huske. Nu kan jeg faktisk ikke huske, hvad jeg skal. Jeg kan godt lide, at jeg siger sådan, det er bare kørt ud i landvejen. Ja. Skibet kan vi ikke bruge nu. Herover der ligger noget andet, men det er mere om det senere. I can't board without the others. Okay, så vi skal tilbage nu, vel? Snak med dem. Jeg kan ikke helt huske præcis, hvad vi skal. Om vi skal bruge pistolen. Nu kan jeg huske, hvad jeg skal. Det er 200 tid. Jeg kan huske, hvad vi skal bruge pistolen til. Vi skal sætte os selv i en lidt dårlig situation, lad os sige på den måde. God damn, jeg elsker det her spil. Hvor lang tid har jeg kørt? Jeg glemte at tage tid på det her. Det er lige meget, jeg fortsætter i sådan 5 minutter mere. Sådan. Mere måske. Okay, så vi skal bare tilbage nu. Jeg kan lige have en løber her, det er en fejl i spillet. Exit. Fordi vi skal tilbage til Metje. Jeg håber virkelig, I har det godt derude. Jeg sidder her og spiller det her sådan et par dage efter jul, og det har været en god jul, synes jeg. Jeg synes, det har været dejligt afslappet. Det er det første gang, faktisk, jeg har haft juleferie i omkring 6 år. Fordi jeg har været under uddannelse. Jeg har læst bachelor og kandidat i medievidenskab. Og der er ikke så meget ferie, når man laver sådan noget, synes jeg. Altså, der er det meget sådan, ja, der, man kan godt være, at man holder nogle fridage i julen. Men jeg tror, for eksempel, da jeg skrev min kandidat, der var det også bare sådan... Så havde jeg fri, måske den 24. og den 31. Altså, og så den første. Sådan, det var de eneste reelle fridage, jeg havde. Fordi ellers så er det sådan en eksamen og sådan, men jeg er super glad for, at jeg gjorde det. Nå, det vi gør nu, det er, at vi siger... Hey, Metje. Jeg er klar til at hjælpe dig ud. Jeg har fået fat i en pistol. Værsgo, den må du få. Ja. Here. What good's a relationship without trust? True. A relationship without trust is about as empty as a gun without bullets. Guess hun havde lige en kugle. A smart girl always keeps an extra round in her hat for mad days. Come on, let's go. Mitchie, you don't know what you... I know exactly what I'm doing. Now move! Nej, hun kan ikke. Jeg tog det bosskamp nu. Shit! Would you just listen to my escape plan first? Trouble in paradise, kids. You're letting us go right now, or your boy Friday here gets it. Well, I hate to see you go, Manny, but the lady seems to have made up her mind. I'm serious. I'll shoot him. Fine. He really doesn't work for me anyway. But I thought he... I'll shoot you then. No, you won't. You're too good, remember? I'm not good anymore. You've taken that out of me, keeping me a prisoner here. I'm gonna crack you open like a fake big boss. Kids, all right. Nej, ikke bosskamp endnu, men snart. She's a firecracker, but a night in the cooler. Næste afsnit, tror jeg. Her fuse. Nå. Så, okay. Metje, hun blev taget væk. Men, og det er lidt obskurt. Det skal jeg nok prøve. Det er det her, hvor det her puzzle bliver lidt obskurt. Ved I hvad, vi tager det sgu stadig det her afsnit. Det vi gør, det er, at vi bruger den her. Is there anybody out there? Yep, og jeg tror, vi bruger den på låsen, gør vi ikke? Eller sådan ledet. Kom så. Hey! Mæh. Eksploderer den ikke bare nærmest? Doom! Must have hit a major circuit. But it looks like I've exposed the guts here. Okay, hvordan fanden styrer det her på den her? Nå, det jeg gør nu, det er... Jeg tager min læ... Nej, det gør jeg ikke lige nu. Gør jeg? Okay, vi tager fat i den her. I hjulet. Det vi skal gøre, det er, at vi skal line dem her op. Øverste først. Så den øverste nu. Den står lige. Den skal være lidt mindre end lige. Den hopper nemlig lidt tilbage. Så tager vi den næste. Her. Oh, please lad være med at... Sådan der. Jeg tror, det er okay. Jeg tror, det er fint nok. Der. Hey, exit. Så nu kan I se, nu er det lined op. Jeg tror, det er godt nok, det her. Det håber jeg, det er. Fordi så kan vi tage vores læ. Dung. Joink den ind her. Kom så. Sid fast. Junk. Perfekt. Og så prøver vi at åbne døren. Og det fungerede. Oh shit. Det er sådan noget, der tager lige ud af nu. Nå, men
Og så får I at se, hvad der er inde i rummet. Fordi det er hun ikke. Hvor fanden er hun henne? Det er der, hun er blevet spærret inde. Hvor er hun? Det finder ud af næste afsnit. Vi ses næste afsnit. Hej.